Ja, hier, reinhängen, Taglänge haben wir den Gulhus da reinhängen. Jeg fik en. Det er en, der skyder efter dig, far. Du kan ikke lige stå. Fuck, der døde jeg. Ja. Min, den kan ikke stå at spille. Jeg fik ramt to gange, fik jeg ramt ham. Det er jo. Og nogle granater i hovedet med ham. Mm. Når jeg er kommet væk. Nej, jeg tog pikken.